meget hellere have en rigtig kano. Kano. Meget sjovere i Letland. Shit. Godt, kan du lige tage højre fod op? Ja, den er ved at være fin. Hey, kan vi ikke tage til Letland og klatre i stedet? Klatring. Meget sjovere i Letland. Sommerlejr. Rimelig cool, hvis det er i Letland.